Kan vi se noget? Jeg er så god til at gemme sig, så det er ikke billigt. Jeg kan slet ikke se noget af Tia, nå, nej. Jeg tror jeg faktisk, at det er. Jeg tror, man skal være her i lang tid, så kunne det være, man. Kan du hoppe ad? Woohoo! Hey, så vi nogle tiger inde i tigerskoven? Ja. Ja, de har lavet den om. Nu skal man gå op på sådan en boardwalk. Man må ikke køre rundt derinde længere, vel? For tigerne skal have det bedre. Men så er det bare rigtig svært at se tigerne nu. Er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Det er lemurerne. Hvor er den fin, hva' Haley? Jeg vil så gerne have, og jeg vil gerne have nogle koalabjørn. Nogle koalabjørn. Er den sød? Jeg har en kage meget gode ude. Den ser meget lille ud, synes jeg. Jeg kan se. Ja, den tykker i hvert fald noget. Måske spiser den også flade. Jo, du gjorde det! Kan du gøre det igen? Så du kan få ramt på os. Det var kreativt. Du er smart. Ah, tak skal du have. Det var lækkert. Løb igennem, hvis du tør. Kan jeg nå fangene? Der står lige en mor i baggrunden, godt nok, men det må jeg lige. Der var den. Nej. Du skal kun til en af de andre, skat. Kom og se. Ja. Hey, lige bliv stående. Ej, er det sjovt? Ej, lige på dit hoved. Ej, hvor fjollet. Ja, det er sjovt, men nu ikke vælter ned den der. Ej, nu blev de indrøget. Hold da. Prøv lige at se, så er det. Så løb igennem dem. Så løb igennem dem. Hvor er det godt? Kan I høre den? Tror I, det er en mor og en baby? En baby. Den er ved at få nogle den snakker flere med babyer. Sin mor. Er den ved at få nogle flere babyer? Vi er bange. Åh, nu klækker jeg ikke mere. Hvor er de fine, hva'? Det er Triceratopsen. Ikke, den har det. Og så har den unge.
Ja. Fordi hvad er det, der er sket? Hvad er det, der er sket? Jeg synes, de er små, de skal løbe nu. Ja. Løb, siger vi til dem. Løb væk. De er der, han skal. Det er over bag træet. Nej, der er godt nok en gang. Det er det der med snit. Tak for det, og giv os en